sgu også underligt, hvor de er blevet af, egentlig. De var jo egentlig meget søde. Havde lidt indbyrdes problemer og sådan, men ellers så virkede det til at køre for dem. Jeg ved heller ikke, hvad det var, de skulle. Det lige pludselig fik de bare utroligt travlt. Ligesom at passe på mig, huset. Man kan se, selv planterne er begyndt at søge ly under pladet her. Jeg ved ikke, hvad der skal få mennesker til bare sådan at flytte fra, fra der, hvor de bor. Det er lidt mærkeligt, synes jeg. Hvor de er blevet af, hvad der er blevet af dem.